Her er Torben. Torben er 18,5 år, går i 2G. Torben lever under dårlige forhold, da han er på SU. Torbens cykel er gået i stykker, men han har ikke råd til at få den lavet. Torben har en lortecomputer. Vil du være med til at hæve SU'en og forbedre forholdene for studerende, så stem på Amir og Ung Alliance. Torben er overrasket. Han vidste ikke, at der fandtes et parti som Ung Alliance. Torben besluttede sig for at stemme på Ung Alliance. Nu tænker han på alle de ting, han kan bruge sin SU-penge til. Nu har Torben råd til en fed bil og en masse andet.